fin redning. NFO faktisk sætter tempo på. Ja. Men med det spil, hun har vist til i denne her sæson, så tror jeg, at det i sig selv PC er jo... Og straffekast, det er rigtigt. Ja. Er kommet på straf. Opgave, det tyrkiske mandskab er på her i aften. Ja. Vi tager løbet på fløjen, for det skal hun jo også, men mere at afleveringen ligger simpelthen. Men sådan er det jo også at spille i Europacup, når man er på udebane. Så er man jo virkelig på udebane i en hal, som man aldrig har spillet før. Og i et land, som man aldrig har været i før, måske. Og det var en fin redning af Annika Fridam, som hurtigt spiller bolden op til Sofie Flader, og så... Næsten uden tilløb. Ja, det var faktisk uden tilløb. Hun hamrede bolden i nettet der. Ja. Tyrkerne, som har svært ved at komme igen med NFO's forsvar. Og lykkes heller ikke her. Ja, god redning af Annika Petersen. Som de var præget af i de foregående sæsoner. Det må man sige, det har... I 6-0-forsvaret. Måske med lidt... Hollandsk holdbold. Ja, jeg tror nok, hun er sådan en slags tale. Skulle køre Jallekavak-sport helt ned under gulvtæppet. Der var en flot redning af Annika Petersen. Der blev en... Ja, god redning af Annika Petersen her. I NFO-forsvaret har vi jo Stine Eiberg Jørgensen inde. Fordi der har jo ikke været... Der har været en udvisning. Når man tænker på det, en international håndboldkamp. Netop fordi man helst vil møde et internationalt hold. Og der er prøvet målmanden med langt udkast, hvor en kombination af corona og økonomi og så videre ikke gjort